Ronny, har du quick? Jeg skal have scramble-eggs i morgen. På det ryggen der, Ronny. Der er der forsruller. Så er det forsruller. Den er skide god til forsruller. Jeg skal ikke meget rundt. Så det går meget lige. Jeg har lige bukket den, jeg kan rykke den en halv centimeter. Ronny, du har bøjen. Jo, en halv centimeter. Okay. En halv, det var en halv. Kan du rulle den ud igen, Benjamin? Nej, nu giver jeg ikke. Jeg skal rulle den ud også. Hvor er det, Jante? Det er sådan en alupanden jo. Det er, du kan ikke rykke en halv millimeter. Vi har sådan en fest op i Skru Norge. op på lyden. Eller for Skru op for noget musik. lyset. Og min finger sætter fast. Den er rigtig god til at lave pølse i, den her. De ruller ikke af panden. Vi har sådan en fest op i Norge, hvor vi var helt brændt af. Du skal lave mad i den her i morgen. Det skal du. Vi har sådan en fest i Norge, hvor vi var helt brændt af. Da vi vågnede om morgenen, der var der 3 stregpander oppe i køkkenet.